Mange danskere rammes af tab og traumer. Det kan handle om dødsfald, sygdom, ulykke, moralske konflikter, brudte relationer. Når vi selv eller andre bliver ramt på livet, så melder eksistentielle og religiøse spørgsmål sig. Og danskerne er langt mere optaget af tro, end man skulle tro. Det underbygger nyeste forskning. Vi ønsker at hjælpe mennesker, der kæmper med spørgsmål om lidelse. Det gør vi i samtalegrupper om tro, tab og traumer. Vores metode hedder Bibels Sjælesorg. Sjælesorg betyder bare omsorg for sjælen. Vi inddrager bibelske tekster, relevant psykologi og cases. Vi skaber fællesskaber. Vi taler om de væsentligste emner: tro, håb, kærlighed, skam, skyld, vrede, tilgivelse, forsoning. Jeg har rejst rigtig meget i konfliktområder de forløbne 10 år og talt med mennesker, der er voldsomt traumatiseret. En del har deltaget i samtalegrupper, og der har de fået fornyet livsmod og perspektiv. Vi behandler ikke sygdom. Det her, det er sjælesorg, altså omsorg for sjælen. Det kan alle få brug for, og det kan alle blive bedre til.